God aften. Klokken 3:30. Jeg ligger og ser den der kastanjemanden. Episode 5, og så mangler jeg en mere. Jeg skal spise noget mere sundt og fedtfattigt. Så jeg skal til at spise mere af det der salat. Men det er nok ikke så sundt som lige i dag, fordi jeg tænker mig bare at tage hul på den her. Der er altså 23% rent fedt i sådan en her. Og jeg har ikke rigtig noget at putte på, så tænk på at bare putte en tun på. Tun i, jeg har tun i olie og tun i vand. På den der tun i olie kan man bruge som tonic også. Jeg ved ikke, skal vi tage den der tun i vand? Fordi nu putter jeg salatdressing på. Og salatdressing kan man da i hvert fald ikke putte på, hvis man har tænkt sig at skære sådan fedtfattig salat. 100 gram deciliter, det der. Det er 23 gram fedt i. Yes. En gang hvor meget fedt der er i sådan noget brug sovs, bare net sovs. Hvor meget fedt der er i det. Der er 13% fedt i det her. Der er meget mere fedt i det her. Jeg ved ikke hvorfor der er så meget fedt i. Det er altså nærmest som remoulade det her. 23 gram fedt i. Yes, man kunne så heller ikke putte tun på. Så vil jeg også bare putte det her på. Prøv bare at spise det, som det er her. Det der tun holder sig jo lang tid. Men lad os nu bare, det er lige været min fødselsdag, lad os nu bare putte en dunk tun på. Køb bare en lidt mere. Jeg kan gumme den her. Yes, jeg skal lige have mine briller af. Jeg skal noget stikke ned i, så jeg kan få fat i noget her. Nej, lad os bare få den tun på. Så lad os tage den gode på. Lidls luksusstue. Det er den her. Den koster 15-16 kroner, så den koster 2 kroner mere end den billige. Så prøv at købe den her. Den dyre der. Men det skulle så set bare være sådan tun i vand bare. Og så ikke andet på. Men det gør vi ikke lige i dag. Nu har jeg købt, jeg har givet 8 kroner for den der. Jeg har givet 8 kroner for salatdressingen her. Yes, kommer masser på. Det er i hvert fald ikke slankemad, det her. Lad os nu bare spise. Nu har jeg købt den her, men jeg køber ikke den her salatdressing igen. Fordi der er 60 gram fedt i, det duer ikke. Jeg vil lige putte den her dåse ned i en fryspose og knude på, fordi den stinker sådan noget. Jeg har ikke stinket lugter. Yes, lad os gå ind og spise. Så vi går på gangen. Jeg skal have det her dækserviet og noget kniv og gaffel ind.
Så ved at blive mørkt. Nej, den der salatdressing skulle jeg bare køle i skraldespanden. Fordi jeg kan ikke bruge, det giver ikke nogen mening. Og der er 23 gram fedt i. Det giver ikke nogen mening at prøve at lave lidt salat og så hælde, ligesom svarte hele remoulade på. Det giver ikke mange noget mening, ja. Nej, jeg er lidt færdig her, fordi jeg skal også have den bolle og sådan. Men jeg har kun én hånd her, kun. Jeg er nødt til at gå 4 gange eller så. Jeg skal også have mit bestik, så jeg ikke går og taber tingene. Yes, så må jeg rykke op bagefter. Så men det tror jeg sådan et tun med æg. Det vil smage fint. Man kan også putte rejer på. Men så bliver det i hvert fald ikke noget billig mad. Så skal jeg salat med rejer. For 30 kroner rejer på, men der er ikke meget fedt i rejer. Men det er heller ikke tun. Det koster 15 kroner sådan en her. Jeg har lidt koldt, men det er der ikke noget. Jeg vil nu så lige tage den frisjok på. Fordi jeg går over og småfølser. Det er også koldt, men det er problemet med den lejlighed. Den er koldere om vinteren og varmere om sommeren. Det er også derfor, at det her ejendom skal renoveres for en halv milliard kroner, fordi vinduerne er utætte og sådan. Ja, så lad jeg dræse, men ikke engang så er det godt, synes jeg. Nej, så vil jeg bare smide så den salatdressing i skraldespanden. Det giver ingen mening, jo. Jeg ødelægger ikke en sund salat med sådan en salatdressing med 23% fedt i. Det er ud med den. Godt putte remoulade på, jo. Der er bare 100 gram af det her salatdressing, 1 deciliter, det må være 23 gram fedt, ja. Jeg tror, der var 15 gram fedt i sådan en dåse. Tusind i olie. Og tusind i vand er der kun 1,5 gram fedt i. Men det er jo nok det er mindre fedtfærd, end jeg spiser en halv liter på sovs og kartofler. Så. Thank you.
Nej, men nu så venter til salat. Salat er jo bare salat. Jeg skal ikke begynde at putte fedtstof ovenpå, jo. Man kan putte citronsaft eller frugtsaft eller andet på, så der er mere, sådan, mere saftig. Man må bare spise det, som det er der. Vi laver sådan en salat med, med tun og æg, og så sådan en bollelse her eller to. Det er der ikke meget fedt i. Det er derfor, jeg tænkte på, at det smager bedre at putte en dose bønner hen over det her. Nej, lune, en dose baked beans. Så bare lune det og salt og peber på sådan hen over. Det her, bare en baked beans på, eller flåede tomater. Flåede tomater er i hvert fald, der er der noget væske og saft i. Det sådan et koster 5 kroner baked beans, for lige for, man kan få 3 doser, hvad en dose tun koster. Kan du prøve det i morgen og lave sådan baked beans med salat? Yes, jeg er været fra. Jeg har bare spist det her.